Jeg valgte musik og sang, fordi det altid var min store drøm. Og jeg har også været med i noget, der hedder Stjernedrys, dengang jeg var mindre. Og der kom jeg videre. Og så kom jeg på andenpladsen, og så fandt jeg ud af, at det var det, jeg ville og sådan noget. Og det havde den her efterskole, og det synes jeg, at det var godt. Og så valgte jeg at komme hen, fordi at hvis jeg er sur eller ked af det, så hjælper det, hvis jeg synger. Det kan jeg godt lide. Hej, jeg hedder Mads Jørgensen, og jeg har valgt Lynghøj for at håbe, det kan give mig lidt mulighed for at finde ud af, hvad jeg skal være efter 10. Jeg har godt tænkt mig at blive noget inden for FDF, da jeg selv er FDF'er og har været i snart i 10 år. Så jeg har godt tænkt mig at blive FDF-leder. Også blive, hvis man kigger på statistikker, så det 8%, der har været inde i FDF, de bliver leder i dagligdags virksomhed. Jeg har mange muligheder på Lynghøj, fordi jeg er FDF'er. Blandt andet de 2 linjer, musik og friluftsliv, hvor jeg har valgt friluftsliv, fordi at jeg er meget udemenneske, og ja, det er lige mig. Og jeg har valgt Lynghøj, fordi at det drejer sig rigtig meget om musik, og det har jeg elsket i mit liv. Jeg har altid haft sådan en drøm om at blive kendt sanger, men jeg har også altid været virkelig generet omkring min sang. Og det håber jeg virkelig på, at musiklinjen her på Lynghøj Efterskole kan hjælpe mig med, fordi der optræder man en del. Og så skulle det hjælpe mig med at vende mig lidt til at være på scenen og den slags. Jeg har valgt international klasse, fordi jeg går meget op i engelsk og andre sprog. Og så da jeg studietur til Skotland, den gav mig sådan muligheder for at lære noget mere. Og alle de venskaber, vi får derovre fra, det gav mig også nogle flere muligheder. Så derfor valgte jeg Lynghøj. Introen er jo meget for at få folk rystet sammen og sådan noget. Og få folk ud i naturen og sådan noget. Og have det lidt hyggeligt med telt og grillmad og sådan noget. Jamen, den første dag på efterskolen var sådan lidt mærkeligt, når man lige kom først. Man ved ikke rigtig, hvem man skal gå ind og snakke med og sådan noget. Men så havde jeg 2, jeg kendte i forvejen. Så snakkede jeg sådan lidt med dem, og så kom der nogle andre og snakkede lidt med dem, og så fik man nye venner og sådan noget. Jeg får muligheden for at lære bedre engelsk, fordi at undervisningen foregår på engelsk, og jeg kan kommunikere bedre med de andre elever, fordi de kommer fra andre lande også. Jamen, venskabet på efterskole, det er anderledes, fordi at man er sammen med vennerne hele tiden om morgenen og hele dagen om aftenen og sådan noget. Og får meget bedre at bygge venskab op. I stedet for, når man er derhjemme, så ser man bare lige hinanden sådan, så i skolen, og så går man hjem igen. Og